Hej og velkommen til World of Warships endnu en gang. Jeg kan slet ikke få nok af jer. Hey, der var det der luftskib, vi snakkede om. Det der, der kommer fra bjergene og flyver henover. Fed lille feature. Det er det, jeg snakker om i min første video. Nå, fuck it. Jeg tænker, vi tager en kamp mere. Ja, det tænker jeg. Der er ikke så meget diktør, jo. Meget XP, den jeg overhovedet mangler for at komme op til... I burkle. Den mangler 41.000. Jo. Det ser også fint ud, den gør. Den ser rigtig fint ud, synes jeg. Jeg kan godt lide den. Hvad den hunden har gunsing? Er det også kun 203? Jo, det er 203. Den har bare en... Ja, det siger det samme. Nu kan jeg se, nu har ham destroyeren, vi spillede mod lige før. Eller i den sidste video, tænker jeg. Altså, det er lige før, bare fordi jeg optager to træk nu. Han er ikke umiddelbart i lyst til at spille mere med mig lige nu. Og så har vi to battleships. Jeg kan ikke huske, hvad det er for en. Det er... Kongo, Fuso... Og Magin, det er 9, er det ikke? Hvad fanden er 7'eren? Det kan jeg ikke huske. Nå. Jeg fandt mig også lige meget så. Det er i hvert fald to battleships, kan jeg lige sige. Så nu er vi tre op i vores tier plus, en enkelt længere noget der. Men som I så før, jeg kom i tier med... Tier. Jeg kom i kamp med en tier 5'er. Det er faktisk to tier 5'er, to kongoer. Så det er også netop fordi, matchmen, der er ikke nok lige nu til at opfylde matchmaking kraven, og så laver den bare sådan lidt random sizzle nogle gange. Også vil jeg sige, det er nogle gange træls for dem, at de bliver ownet af, ja, ja, high tier skib, men sådan er det jo bare. Det er der ikke noget at gøre ved, altså. Der er jo ikke nok, der spiller lige her om morgenen. Det er jo klart, fordi den europæiske server, der er ikke særlig mange lige på om morgenen. Jeg tror kun, der er 600-700 på lige nu. Og jeg mener, jeg snakker om, de har lukket en 5-6.000 ind, så... Jeg mener, peaked i beta-weekenden, der har været, det var vist om... hvad fanden var det? Beta-weekenden... Jeg mener, det var en 2.000 cirka. I hvert fald det højeste, jeg lige umiddelbart så. Og der var god gang i den, og det er også det jeg håber, der kommer nu her i lukket beta, der kommer nogle flere ind, så vi kan få god gang i den igen. Fordi som jeg også nævnte i den første video, det var så træls i alfaen at skulle sidde og vente, og vente, og vente på bente. Nej, ikke bente. Nej, det var træls at sidde og vente så lang tid på at komme ind i en kamp, og så var det sådan nogle random tier, som er der pludselig en tier 10, selvom man kun er en tier 3 måske, eller sådan noget. Det, ja, det var irriterende, men det var også, igen, man kan sige, det er jo ikke, vi får ikke lov til at spille spillet. Eller, jo, selvfølgelig, jo, det gør vi, men... Pointen er ikke, at vi skal sidde og spille det. Pointen er, at vi skal sidde og bugfixe det, kan man egentlig sige. For det er jo egentlig det, vi er der for. Alfa-tester er jo for at netop finde fejlene, jo. Og det kan jeg også huske. Nu var jeg ikke engang vise jer et billede af det, desværre. Når jeg husker i alfaen, vi havde et lille problem med stilling, fordi han kom åbenbart til at sætte op på et isbjerg. Men ja, så må jeg heller ikke sige mere. Så brød jeg bare en dag over reglerne. Men det, vi har prøvet at replikere det i training room og sådan noget. Vi har ikke kunne få det til at ske igen, kan jeg så sige. Ja, de har desværre fjernet training room, så er det nyeste. Jeg tror måske, det er for at få lige for folk spillet i gang, så de ikke sidder i training room og fjoller rundt. De sætter dem selvfølgelig ind igen. En fed feature, jeg godt kan lide i training room, det er den her med, at du kan sætte AI's ind, og du kan selv vælge, om de skal være armeret, skal de være aktive, eller hvad skal de. Så du kan godt sige, at et skib skal være armeret, men det må ikke bevæge sig. Eller det kan godt, man bevæge sig, men ikke må have nogen skud med, så det ikke skyder dig på dig. Så du har mulighed for at gå ind, for eksempel, hvis man vil have skydetræning i klaner eller andet, for at øve sig at skyde på, hvor skal man skyde de forskellige skib inden. Så bare tage og sætte 15 mand ind på, ja, vores hold eksempelvis. Og så bare 15 Yamato over på den anden side. Og så bare vise, hvor man skal skyde henne på dem, sådan stille og roligt. Eksempelvis. Så det er sådan, det kan jeg egentlig godt lide. Kom nu, vi vil i kamp. Det må jeg vel knap nok nynne, så kommer der vel en copyright på. Men igen, altså ja, det er også meningen, at japanerne også skal have aircraft carrier, og selvfølgelig, det er også meningen, at amerikanerne skal have battleshipsene. Så vidt jeg har forstået på det, ud fra hvad jeg lige sådan har læst rundt omkring på forumen, der er de næste tech-træk, vi får ind, det er det russiske. Og det er selvfølgelig, fordi Rusland er et forbandet stort marked for... Hvad hedder det? Ja, for wargaming. Eller Rusland og Østeuropa generelt. Folk har godt ved at spille de russiske ting. Det er et fandens stort marked for dem, derfor er det også oplagt at tage dem ind, før de tager britterne ind, eller tyskerne. Som jo også er store, men EU-markedet er bare ikke lige så stort som det russiske marked, så... Så det er en beslutning, jeg åbenbart har taget i simpelthen forbindelse med, hvor markedet er størst endnu. Kom nu, vi kan sgu da bare tage mig, de der to, og så en eller anden dernede fra. Du kan også se, der er 18, der sidder nede i chat lige nu. Ja, yeah. O3, så kan vi bare tage os
Og så de tre der, de tre af mig, så er vi en med på India, altså. Det er ikke meget, kom nu. Vi vil i kamp. Mor, jeg har ventet i næsten 5 minutter. Det er også en anden ting, jeg egentlig overvejer at gøre med min FIFA-video. Altså, i stedet for, at jeg har 2 kampe i hver video, så lave en enkelt kamp i hver video, og så stadig fortsætte med at lave en kort og en ikke kort udgave. Så det kan altså godt være ret meget for nogen stilling, mener blandt andet. Det er for alt for langt efter en halv time. Det synes jeg egentlig ikke. Altså, så længe det er underholdende, når man gider se på, at der sker noget, vil sige det sådan, så er jeg lidt ligeglad med det. Så kan jeg sagtens leve med at sidde en halv time og sidde til en video. Oh, kom! Hype! Det ligner nogen bare den 4 mod 4, vil jeg tro, på den måde fra dig. Yes, vi, der er vi 3. Ja, så er de sikkert 7. Det kunne de lige dem. Lad os se. Men det er igen det her med, man kan selv se, hvor folk ligger henne. Det er dejligt. Jeg sådan elsker det. Ja. Se, hvad fanden er det her? Hvor fanden er logikken i det her? Vi har 2 Nagato. Nå, det er Nagato, der er 7. Det er rigtigt, ja. Så har de nogle Fuso og en Nagato. Det er allerede en Nagato, der er vores. Så har de 2 Fuso over for vores ene Nagato. Og så har vi en Cleveland over og Opa mod mig. 10 out of 10. Best matchmaking ever in this world. Jeg tænker, vi lige skal gøre sådan derovre. Nå, jeg må åbenbart ikke skrive til 18, jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg sagde i hvert fald over til mine battleships. Jeg tænker udenbart, det er det mest fornuftige at lige gøre og prøve at holde sammen med de to tosser der. Vi har se, HP er der i hvert fald den ene Nagato. Og den anden, jo, den anden sejler også, så det... Men lige nu handler det egentlig bare om at holde sammen, tænker jeg, fordi altså ja, nu se, nu er det deres allerede sådan en semi-spot dernede af. Det er deres en battleship der. Hvem af dem der kan jeg simpelthen ikke se, det har jeg ikke venst til at se. Så det er ikke noget at gøre ved du. Nu skal jeg lige se her, så skal vi lige sætte lidt rundt. Lige når han er i gang med at dreje den anden vej. Klik på den i sniper mode og se. Ja, jeg kan ikke se det fra den vinkel der. Jeg tænker bare, at vi skal ned igennem strædet der. Jeg har lov til at bevæge musen, og nu fandme mig selv bruge chatten. Ah, nu gad den også godt igen. Den var dum før. Der vil så se, det er deres Nagato, der er i gang med at våge sig ind i problemer her. Det er big free, but free. Grunden til, at jeg ikke sidder i sniper mode på ham lige nu, det er, at der egentlig ikke nogen grund til, fordi han er alligevel 17 km frem, og jeg kan kun skyde 16, så det er spild af tid overhovedet at sidde og kigge efter ham lige nu. Jamen se, nu kom der spotter noget mere, nu skal jeg lige holde med, hvor de andre to tosser de er henne. Så lad os lige på, så vi ikke lige kan lægge lidt skud ind her et eller andet sted. Lad os sige deromkring måske. Så ender vi fly op. Lad os lige se, hvordan det går det der. Skrammel der. Se Cleveland. Se Cleveland hit. NCR's. Hvad er det, se her. Se Cleveland the bed in. Nu går du bare ikke dernede, Nagato. Du går fandme ikke ned mod head-to-head med de tosser der. Simpelthen for dumt, hvis du gør det. Nu er lige hurtigt lidt fri af bjerget her. Sådan der. Lad os anse, at vi er fri nok nu. Nah, han kan ikke komme med. Lad os gå efter ham med tossen her i stedet for. 6 sekunder, det er cirka der, jeg tror. Ja, yeah, sådan... Ja, det kunne være bedre. Jeg tror bare, det skyder lidt for højt nogle gange. Eller folk kan sige ofte, folk kan sige altid. Og lige en CFS. Så lige tjekke, jeg ikke støtte på, det gør jeg ikke skide godt. Kan vi lige få en salve med? Det kunne vi godt. Så skal jeg bare lige ud af evade rundt her. Kan vi lige dreje alle mine guns i mellemtiden. Jeg kan ikke nå rundt den ø der. Jeg kan ikke nå rundt ud før øen.
Nu kan jeg bare lige begynde at dreje med guns over. Nu kan jeg se deres ene. Hvem fanden er det? Det er deres fuso, der er på vej udenom alting her. Det kan vi ikke tage sig. Problemet er nu, vores ene Nagato, han er en gorilla. Han er sejlet selv på grund derinde. Så det vil sige lige nu, så, eller jeg ved ikke, om han er stødt på grund, men han ligger i hvert fald og fanger sig selv ind i væggen derinde, så han ikke kommer fri. Det vil sige, at han ligger langsomt, han er stille lige nu, og det er noget pjat. Det er noget pis. Bare sige det på jysk. Nej, det må jeg ikke sige, hvis stillingen han havde, når jeg siger det. Jeg tænker bare lige skal rette det op. Her. Så lad os se. Der. Ja, de to sidste guns der med os. Sådan, så er de alle sammen lige reload samtidig. Hygge sig med det. 2000. 1300 mere. Vi skal lidt ned, vi skal lidt fremad. Vi skal lige alle gunsene med. Op her. Kan vi lige nå at få en salve mere på, af på ham der? Det kunne vi med sanden. 14.000 tilbage på Nagato der. Right into nose. Lort det skud. Jeg sigter for langt fremad. Så kan vi bare lige dreje over og tage et par på Oberen. Se om vi kan give til ham lidt. Ah, det var lidt. Hvad fanden tænker jeg på at skyde der, mand? Det var alt for langt frem. Jeg skulle sigte lige til lidt foran ham også. Nå, tilbage igen over til Nagatoen. Så ser vi lige kan nå at få ham pillet ned. Nå, fuck. Han døde der. Ud med nogle torpedoer. Det kan godt være, en højst sandsynlig dør inden, men ja, jeg kan ligesom få lagt dem ud, jo. Det kan være, hvis han egentlig grund ikke dør, at jeg så bare ammo-racker mig en helt anden ting, men ja, sådan er det. Det er det nye. Det er tuttefis. Hvad fanden, vi har også mistet en? Scheisse. De har stadig en, vi ikke har set nu. Det er ham, der lå et eller andet mærkeligt sted. Der. Det var ham, der sejlede herover et eller andet sted, tror jeg, det var. Så er der ham, deres anden tos der. Deres lille sød Cleveland. Se Cleveland. From Ohio. Vent the guns, turn the guns, turn the guns, turn and burn. No, shots coming in, ow, ow, ow. Det er bare mit roer, det er lige meget. Roer er allerede i markedsposition, det skal der også være lige nu, så det er fint med mig. Det er den grund til at gøre noget ved. Ej, skud, for pokker der, mand. Nu skal alle gunsene bare lige se at komme i gang med at dreje. Problemet er lidt, vores Nagato, han er også en gorilla, ham der, altså nu er han i gang med at sejle noget andet. Au, for helvede, hold op med at skyde på mig. Det er da pække irriterende, mand. Kæft, men det er ham. Det er dumme svin. Ej, altså, det er ikke nogen, jeg kender udenbart fra Alpha. Det er ikke nogen navn, jeg lige kan genkende, jo. Prepare. Ret op. Lock and load. Water gun. Jeg tænker, vi bare fortsætter med den her kurs her. Tager lidt. Hits to Citadel, 5600. Kom nu, kom nu, no, no, no. Torps. Masser af torps. Nu er det mindst at få min torps ud, det er altså noget. Ej, det er fint, jeg ikke dræbte mig alligevel, så det er. Steal my good, yeah. Shots fired. Næsten død, kom nu. Jeg skal bare lige follow om lidt her. Kom nu lige. Lige sig de der skud, de når at ramme ham. Ja, mand. Fedt lavet det der. Jeg skal bare lige se vores Nagato derovre. Må godt lige tage sig lidt sammen, synes jeg. Han er lidt irriterende. Der kommer deres anden fuser. Den er pært. Den er pas. Lige der skulle lige klæde henover. Måske lige dykke ned i hovedet på ham. Eller røven. Røven, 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 røven. Ja, godt det der. Der tager vi ham fuseren her nu. Arv for helvede. Det er jo pisse irriterende, det der, du. Så, jeg skal nok prøve at lade mig at snakke københavnsk. Københavnstrupsk. Kom nu, 1 minut, 1, 1 minute, 1 minute.
Skal vi bare lige, jeg skal bare lige lidt væk lige nu. Okay, nice cam. Nice camera. Kommunen. Au, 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 au. Jeg har nogen været træt for, mig, hvis han så det der. Hold så op med at dreje hele tiden, du er ikke en fucking destroyer. Det er da pik irriterende at se på. Hvad fanden sker der, men jeg kan bare ikke ramme en skid. Skal vi dreje kanonen igen? Jeg kan godt lide ham den ene der, han går bare i for gap, han er lige klædet ham fuldt sådan der. Ej, jeg ramte ham sgu for. Sæt den der, Bobby. Come about. Drej nu, dit sløv lorteskib. Ellers dør jeg jo. Hvis vi lige snakker ham der, hvor fanden er han optimalt? Der og der. Så er der måske nogen, der tænker nu, hvorfor sidder jeg og skyder torpedo mod mit eget skib? Men det gør jeg heller ikke, fordi han sejler fremad, så han kommer ikke til at ramme de torpedoer alligevel. Det kan godt være, at torpedoen højst rammer øen derovre, det ved jeg ikke, det skal jeg sgu ikke undre, om de gør det, det kunne lige ligne dem. Men ja, det er ikke noget, jeg kan tage mig af. Fordi ja, jeg tænker, hvis ham der sejler på indersiden øen, vil det faktisk kunne ligne en gang med. Så kan det være, at han højst ramt af den, hvis han når at komme ind for de 8 km. Som de nu har som range, så det er jo meget godt. Good hit, good hit. Jeg skal bare hjælpe med at få det, så det lort herude. Er det slet på grund? Satans, kom nu, reload! Det der kan hurtigt risikere at koste ham livet, det der. Nu skal jeg lige holde om med. Lorte skud, mand. Kom nu, nu skal ham der ikke til at sejle ind i mig. Jeg skal bare ikke sejle ind i mig, det går godt, det gør han heller ikke. Skide godt. Vi skal have ham der fuse ud af det lige nu. Det er fandme optimalt at bare få ham fjernet, når han ligger så stille, som gør lige nu. Kom nu. Et nu til lige klar. Og der er død min anden lille ven her. Jeg skal lige holde lidt øje med, hvad jeg afsender. Hvis jeg tænker, hvis jeg salger ned nu. Så kan jeg forhåbentlig få torpedoer ind mod ham ind i capzone. Jeg ved, hvad jeg kan ramme ham. Au, for helvede, mand. Nice drejekamera. Nu skal jeg bare lige hurtigt rette op, så jeg kan nå at få torpedoen afsted. Selvom jeg også en dør inden. Kom nu. Nej, jeg nåede at få torpedoen afsted med gerne, altså. Se det på den pose. Jeg fik det smidt nogle torpedoer i vandet. Give me some good teams. Lorten er gato, men sejler på grund af en stor gorilla. Prøv at se, hvad fanden sker der? Altså, der er kun én på deres hold, der fik mere, end, end nogen også gjorde. Jesus, altså. Jesus, så satan, mand. Bunderøv. Back to support. Formula 1 Australian Grand Prix, Sunday at 0500. Hvem siger, nu har jeg fået et skill point mere her. Det, igen, det er så det, altså, hvis jeg vil ned og have det, de her tier 4 skills, lad os sige det her for eksempel, whatever. Der er problemet så, at der skal jeg bruge 4 skill points, som I kan se her. Kontra er kun 1 til dem heroppe, så det er, hvis jeg vil have den 2, 3, 4 og så 5 ned den her. Men det er, før jeg kommer ned til dem her, der skal jeg have en Shirley lige 4 jo. Så det gik godt til jo, det er jo mest mat jo. Nå, fuck it. Det er i hvert fald det. Det var den her video, så ja, yeah, vi ses næste gang.